Hej, hvad er Tillas? Nuller fra Date Nullermand, og velkommen til min byggevideo omkring min nabos næste gamingcomputer. Så Tillas, det her det er pretty much det byg der, som jeg har fået snakket om her på en uges tid, sådan cirka. Og hvis I er interesseret i at høre nærmere omkring speksene, så kan I tjekke under beskrivelsen, hvor der er en PC-byggevideo, som er baseret på nøjagtigt det dele her. In fact, det er faktisk nøjagtigt de samme links, jeg har brugt til at bestille delene. Men det her, det er en gamingcomputer, som jeg har fået en meget, meget stor ære af at kunne bygge til min nabo, som gav mig også den store mulighed for, at jeg må bygge den for ham, samtidig med, at jeg faktisk kan få lavet den her video til jer, fordi jeg tror, at der er ret mange her, som virkelig godt kunne tænke sig at se mig få bygget sådan en lille satan her. Han skal primært spille CSGO og Football Manager, men jeg tænker, når han får sådan en gamingcomputer, så at være en højst sandsynlig for at spille nogle mere krævende spil, f.eks. Call of Duty eller Battlefield, Watch Dogs. Der er ikke nogen, der spiller Watch Dogs. Og ellers så tror jeg, at han får spillet mange mere krævende spil, fordi, well, det er det jo trods alt bedre end en hjemmecomputer. Så lad os prøve at kigge over speksene til den her lille base her, hvis du ikke allerede har set min PC-byg-video. Vi skal putte en Intel Core i3-4170 dual core processor med hyperthreading i, clock op til 3,7 GHz. Det er perfekt til hans byg, det er perfekt til hans budget og behov. CSGO kan faktisk nogle gange bruge hyperthreading, plus de 3,7 GHz er meget meget sund hastighed til et spil, som altså virkelig elsker Intel processor. No hate til AMD, men det er en fact, at stort set alle spil nogle dage, det vil helst have en Intel processor. Og han vil helst have Intel i, så well, det siger sgu lidt sig selv. Bundkortet, det er en ASRock H81M DGS Revision 2.0. Det er den samme, som jeg bruger i testmaskinen, og den gør det egentlig sådan ganske udmærket. Den er god nok til casual gaming og sådan noget. Den er faktisk overraskende godt chipset alligevel. Den første H81 chipset, jeg har prøvet at bygge, som sagt, det er nok den samme som testmaskinen. Så jeg kan personligt sige, det er faktisk et okay bundkort til casual gaming. Grafikkortet. Det er en Gigabyte GeForce GTX 750 Ti med 2 GB GDDR5-hukommelse. Det fedeste ved det hele er, at den her den kan faktisk godt trække op til 4K ved 60 Hz, dog skal ikke spille 4K-spil. 2 GB GDDR5-hukommelse er meget, meget godt til generelt casual gaming og lidt krævende spil, men skal du spille så meget, meget krævende spil, vi snakker Battlefield 4, Ubisoft-spil eller sådan noget lignende, så er 3 GB plus et must. Men 2 GB RAM er fint nok den her klasse. Og så til hans oplæring, som vi valgte, det skulle være en SSD. Der har jeg valgt en 250 GB Crucial BX100 SSD. 250 GB er nok til casual gaming, plus han kan gemme sikkert nogle ting, som jeg ikke behøver at komme ind på. Men han kan i hvert fald altid opgradere til en ekstra harddisk, hvis han ønsker det. Og så er øvrigt SSD der altså også svinehurtigt, så han får en ret speedy computer faktisk. Strømforsyningen, der skal bruge en Corsair VS550 på 550 watt. Ja, Tillas, den er allerede åbnet, fordi den kommer direkte fra min testmaskine, men den er under en uge gammel, så og der er stadig kvittering og det hele på, og det er planlagt, at han skal have den i forvejen. Så han får en næsten ny strømforsyning. Jeg har allerede gjort lidt klar med at binde alle mulige unødvendige kabler og sådan noget. Plus han skal bruge en 6-pin stik til sit grafikkort, of course til CPU'en. Og igen, of course, sådan der, og sin 24-pins hovedstik og SATA-stik. Og 550 watt, det er rigeligt til hans byg. In fact, jeg har faktisk set nogle bygge computere helt ned til 350 watt, og det kan stadigvæk gøre det uden nogle problemer. Den er også 80 plus certificeret, dog ikke bronze, silver eller sådan noget, men det er stadig 80 plus, hvilket jeg personligt mener, det er minimumskrav for en gamer strømforsyning. Du ved, hvor det skal blive stresset over længere perioder og sådan nogle ting. Og så er der også Corsair. Det er sådan okay kvalitet på pengene. Det koster ikke ret meget. Og kabinettet, som jeg har hernede under. Det er min Cooler Master. Skal jeg se, om vi kan se det ordentligt. I måske, hvis I ikke kan se det så godt. Men vi skal bruge en Cooler Master Elite 342 Micro ATX kabinet. Det er den samme model, men det er ikke nøjagtigt den her. Det er faktisk min testmaskines kabinet. Men kabinetmæssigt er den nøjagtigt samme model, og det bliver pretty much det samme anyways. Med selvfølgelig et par ændringer. Så ikke meget andet pis til os. Lad os få pakket tingene op, og lad os få grounded os selv.
Og så ellers så lad os komme i gang med at få bygget den her. Shall we? Og selvfølgelig så er der heller ikke nogen video fra det nu mand uden en fail. Så jeg var allerede så småt her begyndt at gå i gang med at bygge. Spoiler nerd. Så jeg glemte lige at fortælle jer rammene. Det er en 8 GB Kingston Value RAM. I det her tilfælde lavprofil RAM, men det gør sådan set ikke noget, fordi det kan bare give lidt bedre airflow. Og 8 GB RAM, det er mere end rigeligt til hans behov. Han kan altså opgradere til 16 GB RAM, hvis han ønsker det. De er klokket til 1600 MHz. Og det er pretty much, hvad han skal bruges til. Så det var lige en hurtig fail herfra. Men i hvert fald rigtig, rigtig fed RAM for ikke ret mange penge. Sådan, Jealous. Det tog lidt tid, det her. Så lad os lige tage den lige hurtigt. I kan se, alle delene sidder i. Og det der, det er jo min testmaskine, som står derovre.
I kan fint se, det hele står derovre. Jeg ved ikke hvorfor fanden lyset er så dårligt nu, men I burde kunne se alle delene sådan rimelig meget. Cable management skal selvfølgelig nok gøres bedre, når det er. Men lad os få tændt på strømforsyningen. Og jeg har ikke sat nogen Windows i endnu, så nu er det sandhedstime. Om den kan starte. Wait for it. And probably boot the device. Reboot. Følg lige ind i BIOS'en, of course. Øjeblik. Yes! Woo! Den virker til os. Igen. Helt altid legitimate. We fucking did it. Så det var min lille hurtige byggart her. Så kommer vi ud til outroen samt demo af CSGO, når jeg lige bliver færdig her. Og ellers så glæder mig sgu til at se, hvad den kan. Og så får jeg selvfølgelig lige lavet cable management, men det får vi lavet. Sådan, Chillas. Så kan I se, at naboens computer er blevet samlet færdigt. Og jeg har fået installeret Steam på den, og vi er pretty much snart klar til at få spillet Steam Go. Så når den er blevet downloadet færdig, og jeg lige har sådan, du ved, lige prøvet lige hurtigt at se, hvordan tingene lige sidder og sådan noget, så er jeg klar til at give jer en live benchmark på Team, eller ikke Team Deathmatch, men bare Deathmatch på League. Sådan, Tillas, så er vi klar med noget CSGO. Jeg har lige noget, jeg har Task Manager kørende, bare så for at se, hvordan CPU usage det var. Men lad os da smutte ind og se, hvordan det ser ud. Well, det ser ud til at være pretty much det samme som før. Så det må være nogenlunde. I kan se FPS'ene hernede. Måske lige skulle tale, hvor godt det er. Se videoindstillinger. Du kan selv se stort set alt på max indstillinger. Lige undtage Andy så haløjse filter der. Jeg stadig kan udtale, goddammit. Så jeg stiller lyset en lille smule. Og det er jo lag, så det er en væsentlig mere krævende map end f.eks. Dust eller sådan noget. Så han vil få højere FPS, når han kører online også. Så han vil ønske at spille det kørt ca. 100 FPS. Vi kan se på netgraphen dernede. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se derfra, men det kører faktisk egentlig okay. Så jeg koncentrerer mig ikke så meget om at spille lige nu. Jeg koncentrerer mig mest af at holde øje med FPS'ene. Men jeg synes faktisk, at det kører faktisk væsentligt mere stabilt nu end første gang, da jeg prøvede det. For fuck's sake. Fuck that shit. That rage doll. Hello. Yeah. Boom. Så jeg kan se til at den kører cirka 100 FPS. Lad os prøve at kigge herover. Så jeg ser, det dipper en lille smule ned til 70 FPS. Men som sagt, hvis han spiller Dust og of course spiller online, der regner med, man gør, når man spiller normalt CS. Så kan I se til os, at det kører cirka 100 FPS. Han vil ønske 120 FPS, men han kan jo altid overclock grafikkortet den dag, han synes, han har behov for det. Så I kan lige få lov til at se lidt minut mere, og så lukker vi stadig på den her omgang.
Så næste gang jeg dør i spillet, så lukker vi af. Nå, så døde jeg. Så Tillas, det var for den her omgang. Jeg vil da håbe, I synes, at det var en pissefed video. Jeg tror, jeg fik lavet. I kan se, den kørte ca. 100 fps, som han ønskede. Så det var alt for den her omgang, Tillas. Og indtil smid en like for, at jeg trods alt brugte mere end et døgn på at få lavet den her video her. Og ellers så ses vi til næste gang med en anden pisse-relateret video.